Slottet på Slottsmøllen, hvor Nyborg Friskole er i gang med årets musical, Nonna i Hopla. Jeg står nu med Natalie, som spiller Nonna i årets musical, Nonna i Hopla. Og Natalie, hvordan synes du, det går med prøverne? Vi er meget bagud. Er I meget bagud? Tror du, I når det i år? Ja. Vi øver meget. Og vi har ikke frikvarteret. Hvad nu, hvis I ikke når det? Hvad gør I så? Har I en nødplan? Nej. Det har jeg ikke. Så synger vi. Så er I simpelthen på glat is lige for det. Ja. Det er uspilt sammen. Det handler om Nonna og Dolores, som spilles af Emma fra 8. der kommer og lærer os at synge og gør os mere fri nonner. Eller mere. Det lyder jo rigtig godt. Tak for interviewet. Ja, det var så lidt så. Godt. Nu har I fået kostyme. Det er virkelig vigtigt at passe på det. Det skal altid hænge pænt. Altid hænge på bøjlen. Jeg går amok, hvis jeg ser kostymer. Jeg står her med kulissefolkene bag ved scenen. I er også bag ved ligesom resten af menneskerne. Er I helt sikre på, at I når at lave scenen færdigt for vores kulissefolk? Nej, det ved I ikke. Hvad gør I, hvis I ikke bliver færdigt? Går i panik. Jeg står her med Tue, som er med til at instruere årets skuespil. Er det rigtigt en dag? Kun en lille bitte smule. Jeg snakker med flere forskellige, der er med, og de er helt sikre på, at I når det. Vi er også meget spændende. Vi håber på det. Ja, og hvad gør I, hvis I ikke når det? Det gør vi. Vi skal nå det. Så sætter vi bare mere tempo på. Så lige til arbejde. Så arbejder vi over, indtil vi bliver blå i hovedet. Vi når det. Årets kulissefolk og skuespillere er tidligvis travlt i år. Når de det virkelig? Når de det virkelig til den store premiere på torsdag? Vi følger op på historien. Spine is out.